Det vil være solopgang. Der er Lasses lejlighed her på Mallorca. Med god udsigt. Nu er vi kommet til Soler, eller Soler, eller hvad det hedder. En lille havn her. Den ser meget hyggelig ud. Det er også en rigtig turistby. Svært at finde parkeringsplads. Men det gik. Ja, der bliver også borgere med samme sted her. Det var lige derovre. Ja, vi er i højderne. Vi har kørt i en masse skarpe sving. Der er endnu flere endnu. Nu kan man vist bedre se det. Det er altså helt dernede. Og så skal vi helt ud til stranden. Nå, er det det der restaurant der? Det der parkeringspladsen der. Så er vi på det nordligste punkt af den her bjergtur. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men specielt det er en tunnel igennem bjerget her. Nogle på parkeringsplads. Temmelig langt. Og så er det selvfølgelig en flotte lyseblå vand. Og så kan vi optage en superstation. Flot er det. Ja. Igennem hullet, der bor Lotte og Lasse. Og her, vi står lige klar til badet her. Ja, klokken er godt nok 8 om aftenen, godt og vel. Her er swimmingpoolen. Og så ligger hotellet, eller alle lejlighederne heroppe af. Utroligt godt ingeniørkunst eller arkitekturkunst. Domkirken i Palma de Mallorca. Den er meget stor og meget flot. Her står vi midtskibs. Kigger op. Så er vi inde i centrum af Palma de Mallorca. Masser af turister. En gammel oliventræ. Masser af mennesker. Domkirken her om bagved. Et Gaudi-hus her. På en lille plads. Hvad den hedder, det ved jeg ikke noget om. Der er meget øvrigt. Selv herovre. Så er vi i en lille badeby, der hedder La Elm. Det er i hvert fald Elm. Jeg kan ikke huske, hvor det er. Her kommer der lige færge. Lige om lidt. Som fortsæt. Der er Dragonero-øen, som ligger over for bagfra. Lotte siger, at de var i sommer, der var der totalt spækket med turister hernede. Det er der ikke. Det der, det er jo også i baggrunden. Det er en by, hvor man kan vandre på. Der bor ingen derude. Men der er mange, der skal ud og vandre lader til, så nu kan vi se. Og lidt så kommer færgen her ind. Skibet. For at tage nogen med over. Ja, her er vi lånt et værelse af Lotte og Lasse. De bor selv ved siden af. Så bor de andre ovenpå her. Der er også en stor terrasse. Større end den her. Middelhavet herude. Og den anden side af den bugt, der er her. Og inde bagved, der ligger Palma de Mallorca. Udsigten er ikke at klage over. Og her er resten af lejlighedskomplekset. Nu får vi bjerget op ovenover lejligheden.
Middelhavet her. Og Drageøen helt langt ude bagved. Den vi kunne se færgen sejle ud fra San Elm til. Her er boliger, ferieboliger alle steder. Så er vi kommet op ovenpå. Bag klippen der ligger Palma Mallorca. Det er østsiden af bugten her. Der bor masser af mennesker. Og vi bor herude et sted. Her er vejen, vi kommer op af. Og så er I over det bjerg der, siger du? Ja, over på den anden side. San Elm ligger derovre. Ja. Jeg skal bare se her. Herude i baggrunden ligger Andrax, hovedbyen. Og hernede Port Andrax. Det betyder havne Andrax. Det er det eneste af havnen med løsbådehavn. Og vi bor så ude på spidsen. Stadigvæk mod syd. Huse, feriehuse eller helårshuse over det hele. Og en draks derude i baggrunden. Og her er det halve rejseselskabet. Ja, det kunne jeg nu egentlig få. Nu skal drengene ud og bade. Jeg skulle altså have en stige, så jeg kunne komme op. Jeg kan ikke kravle op af sådan noget. Det er også derfor, at Thomas skal have Lasse. De skal se, om de kan finde et sted. Ja. De kan komme i. Man skal bade alene. Det er kun Thomas, der har lyst. Ej, det skal man altså ikke. Jeg er i hvert fald nødt til at ikke komme ind og løbe. Ja. Så får vi da snart derovre. Ja, de går jo bagover, fordi... Men det ved jeg ikke, hvad de gør. Så, nu forsvinder de ind bagved. Den vej, de går, det er, så der skal jeg efter. Nå! Okay. Jeg vil ikke gå på klipperne. Jeg tror da godt nok lige. Når jeg tænker Så, på, hvordan sker der noget. Nu går han i gang. Ja. Han skal lige så, med. Ned i vandet. Jo, det kan han godt komme op der. Ja. Han kan stå på den der kant. Ja. Men det er så dybt, han ikke kan røre bunden, når han hopper. Ja. Ja, ej, det er garanteret frisk. Ja, koldt, jeg tror det ikke. Jo, det tror jeg da. Meget koldt. Så, kom så ned, Thomas. Han skal lige tage mod til sig. Ja. Så kommer han. Jo, det tror jeg da. Så, nu bader han. Ja, det er garanteret dejligt. Så nu vil de op og have lidt sol helt op på toppen. Sidder deroppe. Jeg har lige været ude at svømme. Jamen det gør det også her. Jeg tror også, det vil være. Det var altså ikke. Nej. Det var simpelthen det. Det er ikke så noget,